tilbage til året med golfkrigen efter transformation af Kuwait. Det er også året, hvor ondskabens øjne kommer i biografen. Mange året er 1991, og hvis du elsker 90'er hits, så kan du være meget velkommen til at ringe ind og deltage i dagens første kategori. Telefonnummer det er 70 25 26 00. Og så skal du bare lige svare på, hvilken sang det er, som udsætter albumet Emotions i 1990. Det er et stort album fra Emotions, så faktisk også et stort hit på den der sang. Spørgsmålet er stadig af snart. Har du lyst til at quizze i musikken fra 1991, så ring lige nu på 70 25 26 00. Med Quizmaster Kenneth K. Tilbage til 1991. Hej med dig, og velkommen til musikquizzen. For det. Hvor har du dig i verden? Jamen, jeg holder på en rejse et eller andet sted for mig til sprog, og det skal til konstellation. Ja, nå, hvad skal du være? Jamen, vi skal være der sådan lidt, så vi kommer nok lidt for sent, men det gør ikke noget. Vi skal bruge tid tilbage til 1991. Det skal det. Hvilken sang er det, du sætter på med Emotions i 90? Jamen, det er der bare gerne. Ja, det er det. Og så gerne. Det er stort. Ja. Ja. Hvad laver du i 1991? Der går jeg i gymnasiet. Der starter jeg, det er sådan en anden, første G, start, anden G. Så der er helt under sprog. Hvad husker du fra det? Hvad for noget tegner du?
det var nok sådan noget med nogle blomster og kjoler, og altså der var sådan en dyr kabinet i håret, og sådan alligevel, det kan jeg faktisk ikke huske. Nok noget med nogle jeans og nogle crop tops, og sådan noget den stil. Ja. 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 Var det en spændende tid? Ja, det vil jeg sige. Jeg havde lige været i USA på high school lidt år og kom tilbage fra, ja, så det startede det jo i livsstøvende i fjernsynet, så jeg var ikke til at skyde igennem, så det kendte jeg jo, det der high school i USA, og så fjernsynet, det var helt perfekt. Tak, for at stå lidt hele prøverhistorien ud af omkring USA. Ja, det er rigtigt. Jeg kunne virkelig relatere til det, så det var helt perfekt. Ja, jeg har 10 spørgsmål om musik på 91. Du får 60 sekunder. Som altid, så for at sige pas undervejs, så skynder man ud til næste spørgsmål. Du skal have minimum 6 rigtige ud til 10 spørgsmål. Ja, kom ind. Ja, kom ind. 91, vi starter. Hvilken svensk duo har lavet efter på Joyride? Rocket. Hvem udsynger har singlen Black or White? Det er Mike Jackson. Hvad hedder rockgruppen med Morgan Works? Hvilket band udsender efter på Whiskey with All i det, du mener, band Craziness? Band Craziness, eller det kunne være for dig. Det kan orkestret med Shiny Hands People. Shiny Hands People, RPM. De må vise med det ej. Og Right with Breath. Hvad hedder orkestret, der laver Nothing Else Matters? Det er Metallica. Hvilken stor duet synger George Michael og Elton John i det her? Don't let the sun go down. Ja, Stemmer og banen, hvad det skal man så? Nej. Hvem laver sammen Cream sammen med banet Power Generation? Hvad er rockgruppen med Morten? Det kan simpelthen ikke komme på. Morten. Jeg kan sange. Ja, det kan ikke huske. Jeg har været der nærmere på det. Ja. Joyride er en gruppe rock sidste i Black or White. Det er to gange. Så det der med rockgruppe med Morten Works, og det er rigtig sagt. Ja, det gik ud. Extreme. Det gør det. Ja. Jeg har faktisk stået lidt sammen med min bror, så spillede han, og så sang jeg, og så sang i duetter. Det var helt perfekt. Ja, bare for sjov. Ja. Band Craziness er fra Albums Risk With All, der kommer 91, og det er People er med R.E.M. Det er også så vi har været 1, 2, 3, 4 rigtigt. Ja, tak. Og der er noget med egen to sexy, og du skal svare. Right with Breath. Ja, det er rigtigt. Ja. Og så spurgte jeg dig, hvilken stor duet George Michael og Elton John synger i. Så du svarede med at synge til. Ja, det var lidt sådan, så gammel. Og det er fuldstændig godt. Og det er så flot, du er. Det er så Sutton Cream med Prince and New Power Generation. Ja, selvfølgelig. Til gengæld så er det sammen, det kan jeg ikke sammen, så uden rigtig er Jo. Og så kan vi fortsætte turen til Conspiration. Det er jo meget bedre. Kan I have et søndag, og så helt på det? Tak for det. Tak for det.
som John og George Michael. Nyheder fra DR's Sjælland. Vi kender huset fra året, når gifte går ud af kirken til bryllupsmarsken. Men i virkeligheden på Sydsjælland bliver det spændende og svært at skaffe nogen til at passe orgelsamtiderne under kirkeordninger. Det viser en ny undersøgelse med, at Folkekirkens uddannelses- og videnscenter fra Folkekirkens kirkemusikskoler. Marianne Gården, der er biskop i Lolland Falster Stift, siger, at det blandt andet kan mærkes, når de slår stilling op som organist. Det er konkret det, at der ofte er svært eller stille tilfælde til slægten. Og de ansøgere, der kommer, de har så et mere forskellige baggrund og tidligere, at man altså hætter på ansøgere. Og det giver udfordringer. Hos Østofte Sovs menighedsråd har manglet en organist i over 2 måneder til Østofte og Stokkemark kirker. Det fortæller menighedsrådsformand Ulla Toft Nielsen. Det påvirker os på den måde, at vi skal bruge vikar til at dække alle tjenesterne i kirken. Og det er vant til at få en til at spille, fordi vikarerne har travlt, og mange er optaget, når de ringer og spørger. Vi har en god vikarliste, en varmvikar. Men organister er i arbejde, og de spiller jo ofte i egne kirker, både om søndagen og på antiminidæk, som har været kendt. Fakta Solrød, Guldborgsund, Holbæk, Næstved og Vordingborg kommuner er med et forskningsforsøg, der skal gøre unge mellem 15 og 29 år nikotinfri. Sammen med 21 andre kommuner har de haft mulighed for at teste nye metoder til at gøre de unge røgfri. Og tanken er, at resultaterne skal sammenlignes med andre kommuner, hvor der bruges mere almindelige metoder, f.eks. almindelige rygstopkurser. For i dag bruger 160.000 unge røgfrit nikotinprodukter som nikotinposer eller snus. Det samlede resultat af forskningsprojektet ventes klar i begyndelsen af 2027. Og så er der dagens mest skyer og spredte byer med ud på eftermiddagen klarer det op og helt 12 og 15 grader varme. Nyheder var ekstra Peter Rasmussen. Søndag efter søndag i 20 år. Din klimaster er tæt på.
tjene på, og jeg har brug for det. Jeg har i den grad brug for det igen, fordi den næste kategori, vi skal til, den er lidt sindssygt. Det skal ikke være nogen hemmelighed, at produceren har sagt, at vi har det. Rødste for hovedet, det er jo gemmer ansigt med hænderne over det, vi skal til nu, fordi spørgsmålet er, om det kommer hele vejen. Altså, kommer det hele vejen gennem den her. Ideen er også, ideen er, at de sidste sekunder er nummerne. Og det, du kommer det, der kommer til at ske, det er, at jeg spiller de sidste par sekunder af en sang, og så skal du fortælle mig, hvad det er for en sang, og hvem der er med på gældende sang. Og så laver vi sådan en sang fra nummerne i kronologisk. Så først en fra nummerne, så en fra, eller først en fra 2003, fra 2001, 2002, 3, 4, 5, 6, 7, 8 og til 2000. Så langt, så godt. Altså, er du vild med nummerne, så skal du give mig en ring på 70, 25, 26, 00, hvis du lige vil øjeblik til at høre, hvad det er for en sang. Det spiller de sidste par sekunder af. Fordi du får bare de sidste par sekunder, og så får du 10 sekunder til at fortælle mig, hvad er det for en sang, og hvem er det for søg. Skal du prøve? 70, 25, 26, 00, hvis du vil hjælpe mig. Der kommer helt sikkert igennem den her kategori. Fortæl mig, hvad det her er for et nummer. Du får de 3 sekunder. Ja, det er det. Hvad er det for et nummer? Det er et nummer for nummerne. Det er et nummer for nummerne, men spørgsmålet er, hvad er det for en sang? 70, 25, 26, 00, det er de sidste sekunder af nummerne, vi fortæller. Vi kan prøve at tage den en gang til. Det går det, kommer her. Ja, står hele 2009, det vil jeg godt lægge med. Giv mig en ring, hvis du har lyst til at mig med kan der hedder de sidste sekunder af nummerne. Det er dagens quizkamp her i Musikquizzen. Okay, skal du have sagt? Jeg har så meget til at få gang i den til år, når den har den to ikke, den er utrolig. Jeg vil også gøre en nysgerrig. På 6 var jeg snakker om kærlighed, så kører det både frem og tilbage. Det var bare
Jeg, det er det. Drejsing var smidt og meget og til en kategori, som jeg håber på det bedste kategori. Der er de sidste sekunder i tunnel. Lad os køre. Hej Jens. Hej, og velkommen til programmet. Tak. Jens, hvor er dig i verden? I år. Ja. Ja. Og må man spørge, om du ikke godt på? Ja, det gør jeg. Det gør jeg, okay. Og det var hvordan vi så godt ikke, der er mange dage og kort til disse situationer. Det er, vi kan jo ikke rigtig gennem det. Vi laver det for første gang for år. Det er præcis. Er det noget, du har fået op? Nej, det var det. Jeg har lidt sødt med her, så det er ikke fuldt af gæst. Ja. Så er det også, ja. Det er okay. Og Jens, hvis det skulle ske, hvad så? Må man ikke bare ønske en fornøjelig søndag, at jeg spiller mod Brøndby, som sender her på kanalen, når vi skal spille sammen med mig. Vi skal svare på hele dine spørgsmål. Hvad
du ikke, hvad andre siger egen goddag til mig og spørgsmål, hvad du laver? Jo, hej Maja. Hej, goddag. Hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Nørresundby. Ja. Ja. Spændende. Og hvad laver du til dig? Jamen, jeg er uddannet pædagog, så jeg arbejder i en børnehave. Yes. Ja. Og hvor er du på det? Min søster gør rigtig meget. Hun spiller selv på et hold, pigefodbold, så det går vi meget op i herhjemme her. Ja, okay. Og hvem kommer igen? Manchester, hvor jeg sagt i... Det er godt. Yes. Jamen, prøv at høre, vi skal jo spille en kategori, som hedder de sidste sekunder nu. Og så skal vi jo, at jeg giver de sidste sekunder nogle sange, og så giver den måske efter, jeg har forsøgt at få det sagt. Vi gør det med den første. Jens, skal vi ikke aftale, at du tager kunstneren, mig, og så tager du titlen. Kan vi gøre det? Det er godt. Fordi det her, det er bare lige for at tage folk på rejsen. Det er alt sammen sange på nummerne, og jeg tænker, at vi starter så turen igen nogle gange på nogle strække, så vi starter med Okay. det er 3 sekunder, det er sidste 3 sekunder en sang. Værsgo. Det er jo ikke meget. Jens, nej, så kunstneren. Ja, det er jo for mig. Ja, den hedder Russian Roulette. Ja. De får et spørgsmål af gangen igen. Du får et par sekunder, de sidste par sekunder af sang, og så fortæller du mig, hvad det er. Vi starter i år 2000. Og klar for opgaven? Yes. Det er start i 20. Ja. Med og Maja, kan du gætte, hvad det betyder? Det betyder ikke en tur nu. Ja, og vi skal fra 2000 til 2001. Spørgsmål 2. Du får de sidste 3 sekunder. Så, og det er et sjovt fænomen, fordi hvis man hører moderne popmusik, så vil man lægge mærke til, at det er tit de aller sidste ord, som der bliver sunget, som også er titel. Og det kan altså være de helt præcis det her. Lad os prøve at høre. Yes. Men hvem er det, der synger? Maja? Ja. Den hedder Love Don't Cost a Thing med Destiny's Child. Ja, titlen er Religion No Starship. Så kan vi tilbage til Aarhus, Jens. Ja. Der er en rigtig indtil videre. Vi skal jo have sammenlagt 6 rigtige, som vi kommer for at få det kom, så laver vi til at hvad er jeres navn på? Det er så det er 2200 år, så får de sekunder. Jeg er spændt på at høre, så kan jeg gætte dig til, hvad det her er for et sang, og hvad der er der. Det er jo næste gang. Ja, det er rigtigt. Ja. Maja, så er det de 2 år, der har fået den sammen. Jeg har været i år 2000, 2001, 2002 til 2003. Det er en dansk sang. Ja. Værsgo.
Ja, det var det. Det var det hele. Simpelthen. Skal vi sætte gang i 10 sekunder der? Altså, jeg tror, jeg er nødt til at sige pas. Jeg ved det simpelthen ikke. Pas, jeg gælder jeg på. Okay. Så lad os bare lige prøve at høre igen, så du kan hele aften. Det er på Saturday Night Live med Danmark Nord. Ja, stærkt. Det er stærkt hørt, fordi det er svært ikke point, for det var mig, der skulle have svaret på. Til gengæld så får du den næste, vi er i 2004. Du skal også få en dansk sang, kommer her. Det er de sidste par sekunder. Kan du ikke de sidste sekunder, der er under det? Det er de sidste 3 sekunder sammen på det. Vi tager den næste her. Året er så nemt 2004. Jeg håber, det er en gang til. Skal vi tage den en gang til? Det kan vi godt. Ja. Det kan vi godt. Vi tager den en gang til. Kommer her. Og så starter vi 10 sekunder. Ja, på sort. Nej. Nej. Ja, det er sammen med Neptune. Ja. Som handler om det, som Superliga. Jeg spiller engang. Ja, det er en Superliga. Maja, du skal få et par sekunder sammen fra 2005. Ja, jeg er klar. Det er de sidste sekunder, det går det. Det er Facebook. Ja. Ja. Der skal du gerne sige noget. Ja, må jeg høre det igen, Kenneth? Ja, så stopper vi. Trykker vi det. Okay. Okay, jeg tror, det er Hold It Back Girl med Gwen Stefani. Okay, det er rigtigt. Ja. Der er 3 point på tavlen, så det begynder snart til, Jens. Ja. Det er meget, der skal svare på det. Vi er i 2006. Maja har lige været rigtigt. Det kan være det. De sidste par sekunder, der er spurgt om. Og nu er det, hvad jeg har sagt. Det er det. Ja, det går ikke. Gæt den nummer. Boring. Du svarer boring. Ja. Og Jens, vi svarer rigtigt. Maja over 2007, du får de sidste par sekunder sammen. 5 sekunder.
Okay. Irresistible. Ja, ikke irresistible, hvad snakker du? Hvad var det, du sagde? Irreplaceable. Ja, Okay, hvor var det? og det var endnu et eksempel mig på det med, at der er en teori om, at det sidste, man synger også er titlen på sangen, så det sidste, man kan huske. Og derfor kan folk huske sangtitlen. Så det er der er 5 rigtige indtil videre. Ja, det er skide godt. Der skal være minimum 6 rigtige. Der er 2 spørgsmål tilbage. 2 skal være rigtige. Så er der klart. Vi sender den første over til Jens. Året er 2020. Og Ole Jens. Det er Katy Perry og Hit Girl. Ja, det er rigtigt. Kommer I hjemme med mig på sidste spørgsmål? Ja. Året er 2009. I de sidste sekunder. Se mig, hvad det er for en sang. Ja, jeg gætter på, at det er Coldplay med Viva La Vida. Og det er fuldstændig rigtigt, at være. Må jeg få lov til at sige tusind tak for dig, for det gik til et sammen på sekunder af slutningen. Og så vil du komme med besøg rigtig. Ha' en dejlig søndag. Ja. I måde. Musikquizzen fortsætter. Efter afsnittet, som vi får her. Ja, tak. Efter virusudbruddet for Christoph Skibby-Hansen er myndighederne i gang med at evakuere papirer og besætningsmedlemmer. Det sker ud fra havnministerne 4 på Tenerife, hvor skibet er ankret op. Ingen af dem, der bliver evakueret fra skibet, har de symptomer på sygdom, men de skal alligevel i karantæne, når de kommer hjem. For der kan gå flere uger, fra man bliver smittet, til man bliver syg. Og de fly, der skal transportere dem ombord ved hjem, er ikke helt almindelige rutefly. Thyra Carlsen, som er professor i infektionsepidemiologi og faglig direktør på Statens Serum Institut, fortæller, at de måske smittede, som kan blive hjem for Tenerife, de bliver sendt afsted på nogle helt særlige flyafgange. Så vi kommer ikke til at sidde sammen med andre passagerer, fordi det her, det er jo, skal jo være en situation i næste ting. Og når de så kommer frem til deres hjemland, så vil de blive taget imod af noget sundhedspersonale, som igen vil sikre sig, at de ikke er syge. Måske vil man i nogle lande teste dem for at se, om de bærer virus. Det betyder ikke, at man kan frikende dem og smitte, selvom de tester negativt. De skal stadigvæk sidde i isolation i de her 6 uger. Det er altså herfra
Simon Krause, der er faglig direktør på Statens Serum Institut, og der er altså også professor i infektionsepidemiologi. Rusland og Ukraine er for våben, som trådte i kraft i går. Den forsvarsminister siger, at Rusland har skudt 57 ukrainske droneflyver på interfaks. Og russerne har været ude af raketter og motorgranater til at skulle blive varer til om i år. 2.000 fans fra AGF kommer i dag mod det udsolgt Brøndby Stadion her oversat, og Oceanerne snupper guldet i Superligaen for første gang i 40 år, og dermed bliver danske mestre, som bor på en fanbus vej mod Brøndby, superfan Poul Skuldborg. Men jeg kan love dig for, at jeg ved, når vi kommer hjem fra manden med, hvis den går hjem dag. Om den går hjem dag afviser af 2 fodboldkampe af AGF ligger i toppen-ligaen, der er strafforbuddet af FC Midtjylland. Så hvis Midtjylland taber deres kamp mod FC Nordsjælland i eftermiddag, og AGF vinder mod Brøndby i aften, så har Oceanerne sikret sig mesterskabet. Så AGF-spillerne oplever lidt pres, siger vores fodboldkommentator Andreas Krav. Det kan godt være en dag som i dag, for eksempel, at det begynder så for alvor at mærkes i Aarhus, og selvfølgelig også til AGF-spillere, hvor meget der er på spil, hvor stort det her vil være for hele. Så det er også en faktor, som skal følge øje med i dag. AGF møder Brøndby kl. 18, FC Midtjyllands kamp begynder allerede kl. 14, du kan følge med på P4 og i DR. I forbindelse med skydevejr og efterdag byer nogle steder, forholdsvis i den østlige del af landet, så skal det blive tørt vejr, også med nogle sol. 10-15 grader. Her slutter radio, som det er Thomas Hårborg.
Musikquizzen på 4 med quizmaster Kenneth K. Vi skal bruge en stor mængde chancerne til dagens udgave af musikquiz. Det skal vi om cirka 20 minutters tid, så hvis du har en stor forkærlighed for den mand, som netop nu er i biografen, men det er ikke i række danske biografer, så skal du være klar til at gøre 20 minutter tid, så der faktisk kan udspærre. Men lige nu, så skal vi prøve noget helt andet. Vi skal hygge os med en kategori, som kredser omkring morsdag. Og det er jo anden søndag i maj, der er morsdag, der bliver det her. Altså det her, det er den årlige reminder om musikquizzen om, at vi skal sende en opstilling. Det er ikke, hvis du altså ikke stadig er her. Og så udover den årlige reminder, så vil jeg også gerne vise dig en teaser, som alle sammen har noget med at gøre. Men vi gør det på den måde, at det er en sing-along-kategori. Når jeg stopper sammen, så skal du fortsætte, hvor musikken stopper. Og det er selvfølgelig alle sammen, der har brugt i sig. Og det er der, hvor du skal sætte ind. Så hvis du er sing-along-type, så er der bare 25, 26, 00. Hvis du fortsætter den her, så holder dig ind. Og så det er det, hvor du skal sætte ind. Kan du de næste ord i sangteksten? Ja, kan du synge den for mig? Så kan du få et hak her på en bag. Og så tæller vi sammen, og så ser du bare musikquizzen rigtig videre på, fordi musikquizzen kommer til musikquizzen. Det er sådan, vi gør det, ikke? Det er en sikkert omquiz. Morsdagsquizzen telefonnummer 70 25 26 00. Kæmpestor legeplads, fuld af ting, man kan falde over. Især når man er i voksenalder. Og der har vi tid på alt, der er ukendt. Spændende og helst også en farligt hold, der bliver af udskilt kom og spredt sig i hele vores religionsskade. Altså, mindre det er noget broccoli eller havregryn. Jeg har ondt i maven, det er noget, der kan ikke. Du kan bruge det og det.
på en af kampene, så er det musik-quizzen, og nu skal det om morsdags-quizzen i Singalong-udgaven. Hej Frederik. Hej. Og velkommen til programmet. Tusind tak. Frederik, der er noget ret til baggrund, er det rigtigt? Ja, det er lige nogle, der er lige, som jeg hører. Ja, det er også, fordi så får vi for fald ikke på i retten, så det er også ret, og andre i retten. Der er noget med, at de enten skal gå væk herfra, eller også skal de ud. Ja, jeg går lige lidt væk. Frederik, folk sidder nu spændt og venter og tænker, hvad er den tekniske start, der skal til for? Hvem er du? Jeg er Frederik, 20 år. Spiller håndbold i Holstebro. Okay. Ja. Og hvor er det nu? Ja, hvor er det kamp? Ja, er det rigtigt? Ja. Nå, fedt. Og hvad hedder det? Sommerfedt. Jamen, Holstebro håndbold. Ja, hvor mange er det? Ja, i bus, der er vi 20 mand, eller sådan noget. Ja. Ja. Så det er hele holdet til spillere og trænere og hvad har det? Ja. Det er det. Og Frederik, vil du afsløre, hvem du skal spille for, eller hvem du skal spille mod? Skanderborg. Og hvordan er stillingen faktisk for folk, der ikke kan godt lide håndbold? Ja, vi skal ud og vinde for at få noget til først. Så der er en opgave der for at vinde kampen. Ja, og hvad er din rolle for det? Det er at redde bolden. Du må man gøre det for det. Ja. Ja. Og Frederik, hvad altså, hjælp os her. Med det her, det er rammer, men tænker det ikke som om, at det ikke står et ramme på fremtiden? Ja, vi skal i hvert fald bare gøre vores opgave, og så skal vi også lige håbe på, at der er mange, der taler for, at vi kommer til med. Så jeg tror, at vi skal have fokus på os selv. Ja. Og det lyder som om, at det kan du prøve at komme til at lave noget langt baggrund, hvis det er. Det er jeg vel om det skulle. Ja, tak. Frederik, hvad hedder det? Det er jo morsdag. Det er jo andet til spillet med den ikke? Ja. Hvad har du gjort i morgen? Jeg er på blomster. Ja, og hvad sagde du til det? Jeg er ikke mødt hende nu. Det var ikke velkommen. Hun kommer og ser kampen, så okay. Ja, Frederik, når hun kommer til kampen, så hun får den udebart efter kampen. Ja. Og det er godt. Frederik, vi er på en situation, at det er sikkert om, så støtten vi snart på så. Ja. Og hvad hedder det? Skal vi prøve den første? Det kan vi godt. Det kan vi jo ikke få med lige kampen. Lad os starte den første. Kommer her. Mamma said it's okay. Mama said it's right.